guys, folkens, og velkommen til endnu en episode af Far Cry 3. I dag spiller vi Far Cry 3. Snydt hoved, eller hvis du ser den her video. Vi skal købe våben. Og det er den her 1991 her, eller hvad den hedder. Ja. Nej, 1911, undskyld. Så det er fint. Vi skal bare følge efter ham der. Dennis, som han hedder. Rafir, Dennis, we want to follow you. Og vi har gratis våben. Køber dem i dollarbutikker. Og hurtig tilflugt, jeg ved det ikke. Nowhere to stand at all times. Hvad har vi her? Den er halvautomatisk kaliber, den er ikke en skid halvautomatisk. Dårlig kamera. Ooh, I like what I'm seeing. Den kommer ud af det igen. Grunden til, at vi lige går den her vej, det er fordi, jeg ved tilfældigvis, at der står en plant her, som vi kommer til at kunne bruge senere. Til medicin. Pilerod. Det er noget, vi kan bruge til medicin. Okay. Nu skal vi op til det der kontroltårn og overtage det. Men hvis jeg lige... Hvordan er nu med knifer? Okay. Det er fordi, at der kommer lige noget derop, som jeg lige skal knife. Det er der måske nogle mennesker, som har spillet, som ved, hvad er, men andre, som måske ikke ved. Og jeg gad godt, man havde en lommelygte lige nu. Kunne da være pisse dejligt. Man kan næsten ikke se noget i det her krat her, jo. That must be the radio tower. Tror du virkelig? Der er den. Så er den nok ikke så sej mere, hva'? Slange. Den har jeg så lige slået ihjel. Så er nogle kister. Dem integrerer vi lige, fordi vi kan altid sælge det her skidtermøg her. Man kan se dem på kortet. Det, nå nej, det kan man jo ikke nu. Jeg ved bare, det lå her. Jeg har spillet den her mission mange gange. Over til den her sti her. Det er ikke en af de avancerede tårne endnu. Der er virkelig nogle af de tårne i Far Cry her, som jeg, hvor jeg bare har siddet og tænkt. Hvad fuck skal man gøre her? Og det er ikke engang løgn. Og så skal man op her, og en kist mere. Og en sti. Der er altid, der plejer næsten altid at være sådan en sti op til toppen, hvor at, det der ting, som er, man skal bruge, det er heroppe. Der skulle gerne også være en kiste et eller andet sted. Ja, her. Her er kisten. Hul der. Så. Lad os foretage det kontroltårn. Han sidder godt nok ikke særlig godt fast, men vi skal jo have tårnet for helvede. Han ligger også lige en chest. I en episode, så vil vi også bare gå fuldstændig amok og overtage tårnet hele tiden, tror jeg. Prøve på det i hvert fald, så vi nok kunne få taget to i hvert fald cirka. Og hvor er det så, det her, jeg skal ned? Så der er sådan nogle her rundt omkring, sådan nogle op fra tårnen og sådan lidt. Nice ride, huh? Herlig tur. Ja, det må du nok sige. Good. Show me a map. Show you my show you. Show me your map. Okay, det var et radiosårn ud af 18. Nu har jeg fået et nyt våben i butikken gratis. En ny pistol. Har jeg fået en gratis? Nej. Der skal vi hen. Has taught you how to fail, not nature. Here, now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants to create potent medicines that heal you, enhance your senses and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle. What does that mean? What am I supposed to do?
hurtigrejse, det er åbenbart ikke muligt. Men jeg skal altså lige ned af mit hus. Fuck, han er træls i vorm, når man... Ja, jeg skal bare lige ned i huset, fordi jeg ved, at jeg har fået nogle nye våben, jo. Så dem skal jeg lige ned og tjekke ud. Og så også fordi, at jeg købte det her spil med noget Collector's Edition og sådan noget i den stil. Så jeg fik nu tilføjet et pakke med klatre og lignende. Ja, selvfølgelig. Og så vil jeg kunne gå herind og så få det våben. Jeg ved blandt andet, der er en sniper med lyddæmmer, som er rimelig OP. Den er hernede. Det er den her. Tror jeg nok. Der er lyddæmmer på. Den kan du overtage en base med, den er jo sindssyg. Men jeg tænker mere om, vi skulle prøve at tjekke på noget af min ammunition her. Nej, okay, det skal vi ikke, fordi at håndvåben... Hvad for en har flest skud, de her? Jeg prøver lige at tilpasse den her. Så kan man få udvidet magasin. For to. Nej, det har vi ikke råd til. Vi prøver sgu bare med det her våben. Som er en håndpistol. Så nu vil vi gå derop igen. Så vi heldigvis har planten der er brugt. Er den ikke det? Eller er bare mig? Det er vist bare mig. Han har sgu ikke grå en skid. Nej. Så vi lige få lootet her. En kiste der. Brugt lighter. Lige hvad jeg skulle bruge. Og hvad har vi her? Dronning spillekort. 23 kroner. En dollar, så er det jo sådan set. Der er aldrig den her bil her. Så lad os da drive en lille tur. Det er rimelig nemt at køre i det her spil med controller i hvert fald. Det er også rimelig nemt på med tastatur, men så skal man altså også have grafikken højt sat, fordi ellers kan man ellers lægger det simpelthen for meget til at man ordentligt kører, medmindre man har sådan en skodgrafik, og så kører det også. Okay, hvad fuck skete der lige der? Ramte jeg lige et eller andet dyr eller sådan noget? Så er vi sgu. Okay, to vildsvin er det nu. Hvor er dig derhenne, tror jeg. Det lækker lidt lige nu. Nu skal jeg pisse i tæerne. Jeg får også voldsomme FPS drop. Yes. All right. I've got you. Skal jeg lige kigge på. Hvordan fanden looter han? Her var det. Jeg skal vist bruge den til en taske eller sådan noget. Så står der en deroppe. Jeg tror bare, den er for langt væk til at lige kan nakke den. Stadigvæk. Så. Der er nogle gange, hvor dyrene de løber, så plejer jeg altid, så ender jeg med, at jeg skal stå og skyde efter et eller andet, som bare løber fucker langt væk. Kom nu væk. Lort, det har jeg. Nu behøver jeg ikke læse rundt mere. Okay, det vi skal have, det er... røde blade. Det skal vi kun have en af. Så der er en grøn ting herovre, som jeg også skal have. Munden her. Ej, det lækker lige nu. Hvorfor gør det det? Også en chest herinde, et andet sted. Her. Og så ned i vandet. Der gemmer der sådan en blå plante. Der. Kom nu ned og få det, mand. Svøm der lige op og få noget luft. Så. Rejs hurtigt til Anarki. Det er den Amanaki. Undskyld. Sådan der, hurtig rejse. Det er noget, der rykker. Jeg går ikke med krykker, men det er... men det er gået i stykker. Boy. Okay, tæl med Dennis. Så skal vi lige ud herfra. Hvor gemmer den lille Dennis, så?
Jeg ved godt, hvordan man rejser hurtigt, det virker, så... Og den var Kamatang. Har jeg ikke brug for at vide noget? Hey, Dennis, hvad så? Hvad så, Dennis? Dennis, we've got the plants and animals. Good. Then bend nature to your will. I will teach you. Bøj naturen efter din vilje. Nå, fremstilling. Now use the plants you found. Medicin. Craft two syringes. Der er det fremstilling, vi skulle bare... Good. Okay. Jason, fordi det er det, vi har brug for. Så skal vi rygsæk, fremstille en rygsæk. En ro rygsæk, det er... Har vi ellers noget, vi vil? Crafting will allow you to carry more weapons. Money, loot, and syringes. Yes. One last thing. The tattoo on your arm. It is a sign that you are... Du er lidt langsom til at tale, den. Du skal snakke lidt hurtigt. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo. Nej, det her, tattoo note her. You can choose. Now I will teach you the takedown. Ja, der er det den der. Hvad fanden er det, jeg kan lære? Det er den her. Lær evne. It is done. As you become stronger with each new skill you learn, the tattoo will grow. Den her kan jeg også lære. Choose another. Hvad er det her for noget? Nu får koge en granat. Og hvad er det her? Tryk på B, mens du sprinter for at glide langs jorden. Den vil jeg faktisk gerne have. Den er ret lækker her. Så fik jeg lige noget med at tage to. Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun. What the hell? Lisa. Oh, shit. We have to get her back. Come, follow. Nå, no, der skal vi sgu ud og køre i rally. Men ved I hvad, det vi skulle gøre i næste episode sammen med vores lille ven der, Dennis. Så jeg vil bare sige tak fordi jeg kiggede med. Det blev en lidt kort episode, men lad os bare sige det. Tak fordi jeg kiggede med. Hej hej.